Horizon 2020 støtter udviklingen af nye bæredygtige løsninger på store samfundsmæssige udfordringer, som f.eks. sundhed, energi og klima. Disse løsninger kræver ofte, at forskere med forskellig videnskabelig baggrund samarbejder med virksomheder og offentlige institutioner. Men hvorfor er internationalt tværfagligt samarbejde egentlig så vigtigt i Horizon 2020? Lektor David Budtz fra Aalborg Universitet, der selv har modtaget penge fra Horizon 2020, forklarer ideen bag tværfaglighed i Horizon 2020. Det, som er den primære styrke ved at lave tværfaglige forskningsprojekter, det er jo, at man er i stand til at få viden fra forskellige typer af discipliner med i det samlede projekt. Og hvad det betyder, det er, at når vi i dag opererer meget med store samfundsmæssige udfordringer, med de her komplekse fænomener, som det moderne samfund er konfronteret med, det kan være klima, det kan være energi, det kan være aldring, det kan være terrorisme, så må vi acceptere og anerkende, at mange af den type problemer ikke længere er struktureret eller ordnet, som om at de bare kan håndteres ud fra en enkelt disciplin. Det, der sker, når disciplinerne begynder at samarbejde, og det er grunden til, at Horizon 2020 har været så optaget af det tværfaglige, det er, at disciplinerne lige pludselig begynder at kunne komme med nogle nye svar på, hvorfor at verden ser ud, som den gør. Netop ved, at man hiver elementer og komponenter ud af de forskellige discipliner og lader dem samarbejde. Berit Heitmann er professor i ernæringsepidemiologi. Hun er også koordinator på Horizon 2020-projektet NoHow. Et forskningsprojekt, der skal gøre det lettere for folk at holde deres vægttab ved hjælp af IKT-løsninger. En af Berit Heitmanns udfordringer har været at sammensætte et tværfagligt konsortium, som kan bringe løsningerne tættere på brugerne. Da vi skulle danne konsortiet i NoHow, var vi jo som udgangspunkt mennesker, der arbejdede med det medicinske område og med adfærdsterapi. Og da vi så det call, der var slået op i Horizon 2020, der ligesom kunne passe til det, vi gerne ville, som handlede om følelsesregulering og stresshåndtering, så skulle det også involvere muligheden for at udbrede vores teknologi eller vores projekt til et større gruppe mennesker. Vi engagerede os med folk, der havde en IT-mæssig baggrund, der havde en teknologisk baggrund, folk, der havde en kommunikativ baggrund, for at få dækket behovet i projektet. Så det var sådan set ikke os, der som udgangspunkt sagde, at vi skal have en tværfaglig gruppe. Det var ligesom et krav fra det opslag, der var i NoHow, at man gerne så tværfaglige projekter. Og hvis vi skulle beskæftige os med M-Health og med IT-teknologi, så er det klart, så var vi nødt til at gå ud og lave samarbejder med nogle mennesker, der var eksperter på de områder. Så man kan sige, at det var en pragmatisk løsning på en udfordring, der faktisk blev stillet af EU. Blandt partnerne i NoHows konsortium er Aarhus Universitet. Professor Lisa Lähteenmäki fra Institut for Virksomhedsledelse skal bidrage til forskning om brugeradfærd. For os er det interesting because we do consumer behavior in food, and that's pretty much related to health. And in the project where there are experts on health and also in the whole how the technology can contribute to promoting health, it's interesting to be part of that because we get complementary expertise from other scientists who do similar kind of work but from a different perspective. Brugeren og produktets markedsføring er en vigtig faktor i NoHows forskning. Derfor har den tværfaglige forskning, som forener sundhed og brugeradfærd, også haft betydning for ansøgningsprocessen, hvor forskellige fagfolk skal samarbejde. Lektor David Budtz fortæller, at det er et af principperne i Horizon 2020. Når man prøver at sætte tværfagligt samarbejde op, og når man skal i gang med at søge midler hos EU-kommissionen og Horizon 2020, så er det vigtigt, at man ikke tænker på, at der nødvendigvis er nogle discipliner, der skal være i førersædet, og nogle discipliner, der skal være vandbærere, der er hjælpediscipliner. Det kan godt være sådan, at nogle gange er der simpelthen samfundsproblemer, der er mere teknologiske, mere naturvidenskabelige, mere økonomiske i sin karakter end andre. Men det kan også være sådan, for eksempel inden for den grønne omstilling, inden for bæredygtig energi, inden for sund aldring, at det, der er den egentlige udfordring, er at få de europæiske borgere til at skifte adfærd, til at få nyt forbrugskultur, til at rejse anderledes med den offentlige transport. Og her der gælder det måske i højere grad om at bruge samfundsvidenskaberne og humaniora og de det er den type af ekspertise, vi kender fra de discipliner, til at bidrage til det tværfaglige. Ofte så i samarbejde med de naturvidenskabelige og teknologiske discipliner. I projektet NoHow repræsenterer Berit Heitmann den lægevidenskabelige vinkel, mens Lisa Lähteenmäki er garant for den samfundsfaglige. Respekten for de andres faglighed har været en stor drivkraft i NoHow, fortæller Berit Heitmann. En af de åbenbaringer, jeg selv har fået i forbindelse med at have sådan et tværfagligt samarbejde her, det er den respekt, der er omkring hinandens arbejde. Når vi normalt samarbejder med vores fagfæller, så er der ikke så stor forskel mellem, hvad vi kan. Vi breder os ind over hinandens områder, kan man sige. Men når man samarbejder med folk, der laver noget helt andet, noget IT-teknologi, noget kommunikation og noget andet, som vi ikke beskæftiger os så meget med i hverdagen, så har jeg oplevet i det her konsortium, at vi har en kæmpe respekt for hinanden. Og det har været en fantastisk oplevelse, både i forhold til det konstruktive, når man skal samarbejde, men også i forhold til, at vores ansøgning jo selvfølgelig er blevet meget bedre. Et tættere samarbejde mellem videnskaben og industrien, mellem forskningen og samfundet, er et af de vigtigste elementer i Horizon 2020. Det, der opstår, når tværvidenskabeligt samarbejde er succesfuldt, det er en ny enhed, en ny helhed af discipliner af samarbejde, der gør det muligt rent faktisk at komme med nogle løsninger, komme med nogle svar på de her komplekse problemstillinger. Og jeg tror, hvis man skal spekulere lidt fremadrettet, så vil den type samarbejde i fremtiden ikke kun karakterisere disciplinerne, altså at vi samarbejder på tværs af faglighederne, men også at vi i stigende grad, som vi allerede ser i Horizon 2020, arbejder på tværs af samfundets forskellige sektorer. Så virksomheder arbejder med universiteter, der arbejder med journalister, der arbejder med patientforeninger, og som måske i nogen grad begynder at arbejde med helt almindelige borgere, det man kalder citizen science, som er blevet en prioritet i Horizon 2020, hvor det at arbejde på tværs, ikke kun af disciplinerne for så vidt, men at arbejde på tværs af forskning og samfund, bliver en helt ny måde at bedrive forskning på. Er du inspireret til at samarbejde tværfagligt i Horizon 2020, så får rådgivning hos EU-DK-support eller Eurocenter. Du finder flere oplysninger om Horizon 2020 på vores hjemmesider.